Når du har sagt ja i kirken, så skal der være fest. Du skal bruge et hyggeligt sted. Tag dine forældre med. Nogen skal jo betale. Og så inviter en masse gæster. Jo flere penge, jo bedre. Men lige et øjeblik. Vi flytter lige selskabet indenfor. Action! Lad festen begynde. Stop like a puppy. Okay. Din far skal holde en tale for dig. Kære Oliver, mor og jeg er så stolte af dig. Det står mig. Men kan du huske dengang? Godt! Husk Kleenex til din mor. Det er Action! vigtigt at invitere bedsteforældre, så man kan få store pengegaver. Kom nu bare med dem alle sammen. Hey! Så mangler du bare at lade dig hylde. Jeg er længe leve! Wow! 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 Wow!